Den er rent meget stille på faktisk. Nu griner folk af dig. Ja. Ej, garanteret, jeg har ingen idé. Det er i hvert fald tæt på 200. Jeg tror også, det er tæt på 200 faktisk. Ja. Det er 105, så det må næsten være det. Jeg har altid fået at vide, der spurgte 200. Ja, det plejer vi også. 200 millioner. Vi siger 200 millioner, hvis jeg svarer. Ja. Den er 105, så. Der er mange, der tror, det er Rio. Ja, det er mange, der tror. Men det er Brasilia. Brasilia, ja, det er rigtigt. Hvor vi skal hen med hånden. Lige præcis. Ej, ja. Jamen, det burde det være... Jeg tænker også med Portugal. Ja. Det skal godt være, at det er sådan en snydespørgsmål der. Hvor er det i Portugal? Hvor mange indbygger er det der? Jeg har ingen idé. Er sådan noget 30 eller så? Ja. Nu griner folk af dig. Ej, garanteret, jeg har ingen idé. Så er det lidt, Ej, jeg kan slet sige den. Okay, så 700. Ja, 775. Det er rigtigt. Ja, ja. Ja, jeg troede, der ville komme noget kaffe. Ja, det håber jeg. Det er drikket i hvert fald meget. Jæbler. Appelsin. Appelsin, det er meget. Det er meget i Portugal også. Ja. Og så er Brasilien, de Og så er det myntet til sidst. Det er ingen idé om. Æbler, det står der tit på, når man køber æbler, så står der fra Brasilien. Det synes jeg. Jeg har set. Ja, det er æbler eller appelsin, må det være. Ja, jeg tror, det er æbler. Ja, lad os skyde på æbler så. Skal vi det? Ja. Ja, men det siger vi. Ja, Amazonas floden, ikke? Ja, det der er vist helt enige, tror jeg. Har den anden også været der? Sejlbund, så det er næsten med det. Ja, det er det. Lidt langt med meget populær. Mamma spiser meget. Ja, jeg spiser meget det hele. Ja, ja, ja. Generelt var meget mad. Jeg ved ikke, det var sådan lidt i tvivl om. Ja, det kan sgu også godt være svindeligt, det synes jeg. Ej, det jeg tror, det er langt. Skal vi prøve at skyde på larm? Ja. Det var lige det, der siger mig mest. Ja. Jamen, så lad os tage det. Vi prøver larm. Romario, ikke? Ja, jeg tænker også Romario. Så Rivaldo spillede sammen med Ronaldo. Ja. Romario, det må være før. Ja, det. Romario ellers, så kommer Rivaldo. Så kommer ja, kommer Ronaldo. Er det ikke sådan en række for det? Det må det næsten være. Ej, jeg er næsten sikker på, det er Romario. Eller hvad? Jo, vi siger Romario. Ja, Romario. Ah, det er Caipirinha. Er det Caipirinha? Jo, det er det. Det er deres nationale drink-agtige. Ja, ja det er det. Men jeg drikker ikke så meget, så det er sådan lidt... Jamen, det er fordi, jeg har en kop derhjemme, hvor der står Caipirinha. Hvor der er sådan nogle, hvad der står, hvad der skal i og sådan noget. Så jeg kan ikke huske, hvad der skete. Så må det næsten være det, jo. Men det er den. Der er jo ikke så meget... Det er den. Eller hvad? Det er ja. Sådan. Hovedfarven. Er det blå og gul farven? Ja. Grøn, gul, blå. Ja, det vil sige. Ja, grøn er den største. Jeg har den tatoveret. Det er tatoveret. Det glemmer mig ikke så. Så er det skidt, hvis jeg svarer forkert. Ja. Grøn, gul, blå. Yes.